alle sammen. Grunden til, at jeg har lavet denne video, er bare for at sige et ting. Jeg hader svenskerne. De er alt for svenske, og de skal ud af vores land. Vi sætter sgu et ensrettet skilt op, så får vi den sgu ud. Gå nu væk, Vincent. Så, ja. Og jeg vil bare lige sige, Danmark er meget bedre. Så nu skal vi høre Danmarks nationalsang. Ja, det begynder nu. Kom nu, for helvede. Er et yndigt land. Det er ikke svenskerne, for vi er meget bedre, for svenskerne er grimme. Hold nu kæft noget lort.